Vaskemaskinen den kører uden stop. Aldrig er der blevet spildt så meget strøm. Der kommer fra et elværk, som sender røg ud med CO2. I der ændrer klima, så stormen raser og tøjet pisser. Med snoren, det bliver så snavset, at det skal vaskes en gang til. Det er sgu da langt ud i skoven. Tænk længere. Kig efter elsparemærket, når du køber vaskemaskine.